omklædningsrummet og komme endnu tættere på spillerne. Og så kan du selvfølgelig give din mening til kende om ugens kampe. Og selvom vi her i Danmark, her i IKAST i dag, glæder os til at se kampen mellem FC Midtjylland og Viborg, så må vi også indrømme, at der i de næste dage sker noget, der er endnu større end en kamp i den danske dameliga, nemlig EM i Serbien i herrehåndbold. Og derfor skal vi også lige et smut ned til dig, Morten Ankerdal, og høre, hvor klar er I ved at være dernede, til det går løs i morgen? Ja, tak skal I have fra Serbien, og inden vi går i gang her i IKAST, så kan jeg også lige spørge jer to, hvor meget glæder du dig til EM i herrehåndbold? Herrehåndbold er altid fedt at se. Der er så mange nationer, man gerne vil følge med i, så jeg glæder mig. Kommer Danmark til at vinde, Camilla? Det er jeg sikker på, de gør. Tak skal I have begge to, og nu er vi så småt ved at være der, hvor vi nærmer os kampstart her i IKAST, altså kampen med Midtjylland og Viborg. Vi skal lige op til Mikael Stærke. Se Midtjylland, som altså har følgende startopstilling. Faktisk ikke de store overraskelser. Det er måske at overraske for nogen, at Trine Troelsen, hun ikke starter ind den danske VM-profil, men det er simpelthen fordi, at man selvfølgelig har Linnea Thorstensen, der er ved at være tilbage i sin tidligere tiders storform. Og så også bemærkelsesværdigt er, at Nikke Groth, hun spiller playmaker, altså ikke fødselaren Lærke Møller. Det skal vi nok komme ind på om lidt. Profil for FC Midtjylland. Der har vi valgt Line Jørgensen. Ikke nok med, bare hun er stor profil for Danmark ved VM, som de fleste ser nok kan huske, men hun er altså også spillet fremragende, fra hun er kommet hjem fra VM så sent som i sidste uge her, hvor hun scorer 8 mål i en ligakamp. Hun er ganske enkelt godt spillende i begge ender af banen. Lad os så lige prøve at se lidt på modstanderne fra Viborg HK. Her er deres opstilling, altså startopstilling med de to rutinerede backs, Rikke Skov og Grit Juak, og så Maria Fisker og Vassardo på hver fløj, den nye anfører Frafjord på stregen, og så Louise Bager Due, måske lidt overraskende i mål, har altså slået Christina P. af femmand, fordi Louise Bager, hun stod i en fremragende midtugekamp her i løbet af ugen. Profil, det er playmaker Isabel Gyldén, om hende Martin Albrechtsen, Viborgs træner, har kaldt hende håndboldens svar på Messi. Om hun er det, ja, det må I prøve selv vurdere efter kampen i dag. I hvert fald ikke nogen tvivl om, hun er et kæmpe, kæmpe stort håndboldtalent, den blot 22-årige svenske landsholds. Uh,
at vi får om ja, der, de er her. Vi ser Christian Høgh, han stadig i studiet med trænerne Christian Høgh, og vi skal lige høre deres vurdering af kampen. Ja, det skal vi netop. Vi har talt lidt frem og tilbage her optakt til kampen. Hvem er egentlig favorit i dag? Vi kan ikke helt blive enige. Det bliver I sikkert heller ikke, men jeg kan så spørge på en anden måde, Ryan Tinglersen. Du træner for FC Midtjylland. Hvordan skal I slå Viborg i dag? Tør du røbe det nu? Jamen altså, vores logo, det er ulven, og ulven, den arbejder sammen. De arbejder i flok, og for at bekæmpe store bytter som Viborg, der er vi nødt til virkelig at være kollektiv og arbejde sammen. Det er vores middel til sejr i dag. Det er samarbejde, høj arbejde, det er det. Martin Albertsen, kan I samarbejde ulve iblandt og slå jer? Det ved jeg ikke. De hyler også en gang imellem derude, de der ulve, så de må få dem til at hyle lidt i dag. Og hvordan gør man det? Jamen, vi synes, vi har en ret god defensiv at få banket det op i år, og vores målvogter, jamen, på skift, der står de over 50%, så vi er meget godt tilfredse med den ende af banen. Og så må vi se, om vi kan få et kontra på i dag, og vi må se, hvordan vores angrebsspil bliver. Det bliver drønspændende. Hvor stort brag af en kamp bliver det her? Jamen, det er jo en af årets begivenheder. Det er jo en klassiker de sidste 15 år. FCM mod Viborg, det kan ikke blive større. Tak skal I have begge to, og må det bedste hold vinde. Tak. Og så tilbage til jer to op i boksen, Michael Stærke og Trine Jensen. Vi er klar til kamp. Ja, det er vi da. I den grad, hvor man siger, og vi kan næsten ikke blive mere klar, for det er altså kreden af dansk kvinderhåndbold, vi skal se i dag. Det er to. De to klubber, kan man vel godt sige, med de største traditioner i dansk håndbold overhovedet, Viborg mod FC Midtjylland. Anders Birk, Dennis Stenrand, har fået fornøjelsen af kampen som dommer. Og det er altså også lige før, vi er klar til at få sat kampen i gang. Du mener, Trine Jensen, at Viborg er svage favoritter, og det kan måske lyde lidt mærkeligt, når de er op mod de danske mestre. Jeg mener faktisk, at Viborg er de klare favoritter, også selvom de er op mod de danske mestre. Også selvom det er sådan en typisk rivalkamp, som der er rigtig meget spænding omkring. Og man kan også høre, selvom Marmel Kvistgaard ikke har været med i så mange af de her opgør, så ved hun godt, hvad det handler om. Men jeg synes, at Viborgs spil på det sidste, det har været så stærkt. Det virker så stærkt, stærkt i defensivt, deres målmænd er dygtige. Så jeg tror, at FC Midtjylland, de får det svært i dag, men samtidig sagt, så er det de her rivalkampe, så man ved aldrig helt, hvad der kommer til at ske, selvom Viborg PT virker stærkest. Så er det altså Rikke Skov, helt heldigt for at liste den forbi Englands. Det er selvfølgelig også en duel, der bliver vigtig, målmandsduellen Englands. Og så Louise Bager Due, som jo altså starter ind. Ej, jeg har stået nogenlunde lige så meget tid som Christina P. i ligaen. Og altså FC Midtjylland med Nicke Krohling, som sagt, på playmakerpladsen. Linnea Thorstensson, som laver en fejl i første angreb. Så kommer Gyldén. Ja, Rikke Skov får simpelthen presset forsvaret fuldstændig flat ved, da hun går ind og angriber linjen. Spillerberg kommer slet ikke frem til Gyldén, og det er hun simpelthen for godt skyden til. Thorstensson altså på venstrebakken, som også er ved at være tilbage igen. Har et helt fantastisk skud, og måske er en af de allerbedste skydende håndboldspillere, kvindelige håndboldspillere i verden, Thorstensson. Men jeg ved også, at Ryan Sikkerlæsen, han mener, at hun simpelthen skyder for lidt i kampen. Der vil jeg så også sige, hvis man har et skud som Thorsten, så jeg ved godt, hun har været skulderskadet, så selvfølgelig ligger det en begrænsning på det. Men har man så godt et skud som hende, afvikler man for det leje, hun gør. Det er altså rigtig, rigtig højt overfra med den højde, hun har, så skal man skyde mange gange i løbet af en kamp. Og jeg tror også, vi kommer til at se det mere og mere, jo bedre hendes skulder får det. Svala Stok, som får tilkæmpet sig et strafkast, så kan hun jo så passende Thorstensson. Lisa Hammer på straffekast. Det var så meget hammer på den der, men mål, det var der i hvert fald. Ja, det er rigtig, det, der tæller. Rigtig klogt lavet af Thorsten, der simpelthen afvikler skud, før Berdu overhovedet når blev klar til at se, det kommer fuldstændig bag på Berdu, at hun afvikler skud så hurtigt. Og spændende er det selvfølgelig også at følge ind her Gyldén, håndboldens svar på Messi, som vi var lidt inde på i starten. Det er det store ord, hun får. Ja, det synes jeg også, fordi det, jeg egentlig synes, der kendetegner hende allermest, det er hendes blik på spillet og hendes evne til at gøre sine holdkammerater rigtig gode. Jeg synes, hun har været et super tiltag i Viborg, efter hun er kommet dertil, og har udover at score mange mål for sin klub, så har hun været rigtig god til at spille sine holdkammerater gode. Og det har været tydeligt at se den periode, hvor Viborg har været lidt smule fremme, men det er altså der, hvor Gyldén, hun tager ud med en brækket tommelfinger, så vigtigt for holdet, nu er tilbage igen på banen. Og altså også Johanna Alm i truppen som playmaker.
Mona Schepper, her var Line Jørgensen, hun brager den ind. Mona Schepper i truppen. Mona Schepper er så ganske fedt nede at spille landskamp i øjeblikket for Tunesien, så hun er ikke med. Dejligt at se Line Jørgensen komme i det her direkte tempo mod mål. Ja, også dejligt at se. Rikke Skov, som vi kender ind. Flot gennembrud. Så også interessant højrefløj fra FC Midtjylland, Trine Østergaard, som ligesom har fået en mulighed her. Fisker, jeg ved ikke om det er på grund af navnet, men hun er her i hvert fald rigtig, rigtig dygtig til at fiske de her bolde. Ja, forudseende at se, at Line Thorsen går ikke 100% med mål, og så har hun altså mulighed for at stikke igennem og stjæle bolden. Trine Østergaard har jo altså fået chancen under Kvisgaard til skade. Og hun har grebet den flot. Spillet er meget, meget fint. Og er nu første valg for FC Midtjylland. Juak til værs. Og der er hun så til Østergaard, som vi talte om. Men det kan måske også undre nogle seere derhjemme, at man ikke starter med en Lærke Møller. Man siger, at hun er i gang igen, og hun er i stor form, og alle siger, at hun er en af verdens allerbedste playmaker. Starter man alligevel med Nicke Groth? Ja, det, og det gør man jo ud fra de træninger, man har haft, og så, eller måske ud fra noget taktik, at sige, at det er fint, at Nicke Groth starter med at lægge noget pres på forsvaret, så bliver lidt træt, og så kan Lærke Møller komme ind med de ting, hun er god til. Hun er sindssygt dygtig i hendes sideskift, og hendes, når hun sætter forsvaret af, og det er måske bedst, når de er lidt trætte, så det kan godt være en taktisk overvejelse. Det kan også simpelthen være, at Nicke Groth har været fantastisk god i træning, og derfor så vælger man at give hende en cadeau for det. Jeg er godt samlet op af Viborg og får altså et straffe på det. Og så skal det også lige med, at Nicke Groth har været rigtig, rigtig godt spillet for FC Midtjylland den periode, hvor Lærke Møller har været skadet. Så det er jo ikke nogen dårlig erstatning, man har løbet rundt derinde. Nej, jeg dækker faktisk også fint op. Ja, idéen. Ja, det er altså tit sådan, når vi vælger de her profiler, så plejer de altid at spille halvdårligt. Men i dag, der får de der scoret nogle mål. Både Line Jørgensen og Vildén, altså på tavlen. Der er altså en udsolgt Esperanto Arena. Så er en anden aspekt i spillet, det er det her kontraspil. De sover altså Line Thorstensson dernede i forsvaret. Kommer ikke med. Lazzardo. Men det er vel også to af Danmarks allerbedste hold, når det drejer sig om kontraspil. Ja, begge hold er uhyggeligt gode til at stå nede i stationære forsvar, og så har de gode fløje til at løbe de her hurtige bolde. Så der vil komme kontramål i begge ender, og så er det spørgsmål, hvem der får løst det bedst, som jeg tror bliver vinder den her kamp. Fremragende parade, det er Rikke Skov. Og slagt ud fra, at Mille Jørgensen forsøger. Ja, altså plads til en selvbylde en, men er vælger fornuftigt, så smider den videre til en norsk verdensmester. Marit Frafjord, som jo også er blevet ny anfører for Viborg. Så Henriette Mikkelsen stoppede karrieren. Det blev overskiftet. Ja, allerede her tager FC Midtjylland en time-out, som Rikke Skov, hun jubler over, de tager. Det er selvfølgelig også fordi, at når de er lidt presset, når de allerede tager en time-out. Nu lad os høre, hvad han siger. Hvor han tænker sådan. Det er, at du skifter lige med Trine. Forsvarsmæssigt er du med igen hernede. Vi skal skubbe det meget mere over mod Lines side. Hele forsvaret. Grit kører jo over mod midten. Men vi skal være hårdere. Vi skal være meget hårdere. Vi skal være meget mere direkte i forsvarsspillet. Så ud og lukke det ud. Vi skal komme til det. Og så bakke op til hinanden. Angrebsmæssigt skal vi være meget mere tålmodige deroppe. Spille længere tid med bolden. Er der nogle angrebsstarter, vi skal nu? Prøv at køre Asik op. Og prøv at vi skal lægge de rigtige tryk, og vi skal turde holde bolden. Drejen hurtigt ind, og få sat skridningen. Ja, men lad os køre. Hey, man, prøv det her. Når de scorer, så løber vi altså kontra, for der er mulighed til, at de skal ikke stoppe op. Kom nu her. Hvad skal de her?
må gerne ligge på lur. Vi holder ved reglerne. Vi kan godt lige have lidt længere tid i angrebet, hvor folk kommer i fart hele tiden, når vi ikke kan komme igennem. Som vi bliver ved med i øvrigt, og kører vores anden fase fuld drøn og ikke trykket og meget ud i siderne. Det er rigtig, rigtig fint. Hvad reglerne er altså, at hvis I ikke kommer igennem der, ned i tempo, bygge op, temposkift. Okay, vi arbejder med det temposkift hele tiden. Forsvarsmæssigt, vi er nu ved med at gå frem og støde på det hele tiden. Trine kommer ind her og bliver ved med at gå frem, skud arm og så videre, nyke. En mod en, frem, så vi kan hjælpe. Kom nu! Ja, rigtig fornuftigt af FC Midtjylland lige at tage time-outen. Assistenttræner Hal Thomsen kommer ind egentlig med det, jeg synes, der er nøgleordet. Kør direkte på, kom på. De tre FC Midtjylland bagspillere har haft en tendens til ikke at køre 100% på i deres pres, og så kommer man altså ikke igennem det her forsvar. Og så Trine Troelsen, som er kommet ind, som lægger op til Nicky Grote. Det er også noget af det, at Viborg ved, jeg har stor respekt for netop de to. Deres hurtighed i angrebet er noget til... De i hvert fald fortalte, inden at de skulle være meget, meget opmærksom på. Og man kan sige meget om Viborgs forsvar, som er godt, men de er også en anelse tungt. Og derfor kan det selvfølgelig være svært at stå over for dem, der er meget rappe på fødderne. Og så prøver de det her kontra, men er også godt kommet hjem med Judak. Gitte Brygger led, der var ved at få fat i den fra FC Midtjylland. Og hun så i anden omgang. Meget spidsvinkel. Flot scoring. Gitte Brygger led. Og godt udspil af Trine Thorsen. Og det er lidt det, der handler om. Derfor bredt spillet lidt ud. Fordi Viborg forsvaret er så kompakt, som det er. Så det er rent faktisk guf for spillere som Trine Thorsen og Nika Grote, der ligger spillet over for det her meget massive forsvar. For de er hurtige nok til at få sendt bolden ud af i banen. Ja, så kan de jo også skyde selv. Begge to selvfølgelig, som er en anden mulighed. Flot kombination af Viborg. Troelsen, og der ser vi så et eksempel på, at hun godt kan skyde selv i den grad. Hurtigt løbeskud, specialitet fra hendes hånd. Ja, super scoring. Jeg ser, at Gridjord bakker på hende og ikke har armen op. Og ja, Trine Troelsen er altså en af de bedste backs til at komme lige på. Og kan godt forstå, at Martin Albertsen, han er lidt mopset over, at... at Jura kun vælger den form for forsvarsspil over for Trine Troelsen. Juak. Prøver en lille smule heldig der, synes jeg. Jeg ser, hvad der sker. Ja, super forsvarsspil af Annika Groth, der er forudseende og stjæler bolden. Hun kommer så desværre til at stå på stregen i det. Hun griber den, og derfor så får Viborg bolden tilbage. Altså Rikke Skov, der har slået sig. Men der skal noget til at slå hende helt ud. Hun er med igen. Sav løber overgangen, og måske giver det plads til Gyldén. Hun er advarsel til Groth. Der er nogen, der undrer sig måske over, vi kalder hende Nikke Groth, når der står Nykke. Men det skulle altså efter sigende udtales Nikke Groth, selvfølgelig. Hende selv. Thorstensson, og så netop Nikke Groth. Og Thorstensson også der måske med plads til at skyde selv. Hun har altså, ja, hun har ubetinget det hårdeste skud i ligaen, og også en af de højeste spillere i ligaen, hvor hun bruger det for sjældent. Og så Trine Troelsen altså ind igen, og hun forstår at bruge sit skud. Så vi prøver på før, Line Jørgensen, Groth. Super håndboldspiller. Ja, FC Midtjylland er rigtig god til lige nu på bredt spillet ud, og så kommer Marit Frafjord til at stå alene med Nicky Grote, og så begynder hun at bakke på hende, og det skyder de bare for godt til. Det er ikke hverken Troelsen eller Nicky er jo typen, der skyder 4 minutter ud på 3 minutter, men de er så gode, når de kommer ind på 3 minutter. Det skyder de alt for godt til, at man kan tillade sig at være så passiv på dem.
Og så er der kontramaskine. Gitte Brygger. Og hun springer jo næsten forbi. Ud tilbage du. Og så er det Viborgs tur til at tage en timeout. Martin Ebbersen. Det de får målet lige på dernede nu, det er Grit, du ikke er aggressiv direkte duel på Trine. Mig, du ikke er aggressiv i en direkte duel. Der er ikke noget ændret. Du går bare tilbage frem for at gå frem efter. Ja. Skifter lige keeper derinde, Louise skifter. I forhold til, går lige over skifter. I forhold til angrebsspil, vi laver de rigtige ting. Vi arbejder bare for meget ind over midten. Vi skal blive ved med at arbejde bredt, og så komme i bevægelserne. Okay? Og så er der utur i afslutningerne inden for rammen på dem. Hold armen op, så vi er fri til, når vi kommer rundt i forhold til bevægelsen der på overgangen, så vi kan komme på viben. Alle de der små ting, som gør det her, det giver til det. Returløb, venner. Kom nu her. Hvad sker der? Så det er fin tålmodighed. Det er fint forsvarsarbejde nu. Linnea, du skifter stadigvæk med Troelsen. Jeg vil gerne have dig skiftet ud efter til Susan. Så arbejder vi med kontraen stadigvæk. Stadigvæk med kontraen og tålmodigheden i forsvarsspillet. Okay. Når overgangen kommer fra Rikke Skov, så er det vigtigt at komme ud og stå diagonal, så de ikke kan se hende derinde. Det er også godt. Så kører du bare videre i en overgang, lige gang til ligge. Jamen, skal Line bare gå ned til dig hen. Men bare tryk på, og du så sagt, at jeg er i dag. Jeg er bare så godt, og du ved, at du er nødt. Ja, ja, det er altså B i Viborg med samme bagkæde, og ellers der er også masser af profiler derude på bænken, selvom at de kun har 12 spillere på holdkortet i dag. Så er det altså 12 spillere, der uden problem kan gå ind og ja, også spille en eventuel startsyver. Kontraspil igen med en skidt udkast af Englert. Med en specialitet. Det er super godt, at Grit går ind og udfordrer på ydersiden. Det er ikke det, hun gør allermest i. Og man kunne også høre Rune Sinklersen i deres første timeout, at forsvaret skulle pakkes over mod Line Jørgensen, fordi at Grit Jung næsten altid søger ind over midten. Så vigtigt for Viborg, at hun får åbnet på ydersiden, som hun gør FC Midtland forsvaret lidt usikker på den kant også. Det er selvfølgelig fantastisk at have sådan en spiller som Grit Jurak, der jeg både kan gennembrydende og skuden udefra. Ja, Rikke Skov. Kontramål. Og så er de lige pludselig foran med to igen. Det er ikke så super hårdt, Nicke Groth, men det er nogle snu skud, hun har. Har vi altså set i dag flere gange. Det er ben. Og vi tager ikke så mange udskiftninger på de to hold i starten. Susanne Thorsgaard er kommet ind. Den danske landsholdsstrege. To danske landsholdsstreger har de jo... Hvis Svallerstok siger, så Thorskov. Og Rikke Skov er rigtig aggressiv over for Line Jørgensen, har haft mange brud på ydersiden af hende. Og det gør jo, at forsvaret bliver nødt til at bevæge sig lidt over den side, så pladsen vil komme herover omkring Grit Jurek i stedet for. Ja, hun forstår altså også at trykke kanonen af, men det er Ansman inden i målet. Sabine Englert, der har vundet duellen mellem de to indtil videre. Line Jørgensen, og der skulle jeg til at sige, der plejer hun altså at score i den fart. Så gengæld vil jeg gerne bemærke, det er ikke hver dag Grit Jurek, hun bliver grebet ud. Der plejer at være masser af saft og kraft i hendes skud. Og her tager hun så revanche. Men det er sjovt med det her FC Midtjylland-hold, fordi sidste år var der jo rigtig mange, der havde afskrevet dem i forhold til at i hvert fald kunne blive danske mestre. De var jo,
man kan vel godt sige, ikke særlig godt spillende, en periode i hvert fald i grundspillet, og alligevel går de hen og er danske mester, og man kan vel også sige, jo, det er vel ikke fordi, de har sådan spillet prangende håndbold? Nej, det lå, man kan sige, sidste år, der lå det også på, på en knivspids, om det blev det ene eller det andet, fordi jeg mindste i hvert fald en rumkop, fordi... hvor de går videre på et brændt strafkast af Marte Manke efter tid, og det var egentlig med til at booste deres selvtillid, sådan at de, kom med både op og vandt i høstkoppen og det danske mesterskab. Så det var sådan lige marginalerne, der talte til deres fordel i de situationer. Og hvad Sauer med den slags plads, så plejer hun altså at score ganske sikkert Troelsen, også plads til Gitte Brygger, men vælger hende over midten i stedet for. En meget fornuftig Torsgaard. Ja, fint kontraspil af FC Midtland, uden at få hasten ud, så lige et par afløbninger, så ligger den inde ved Torsgaard. Det er også stor fortjeneste til Nicke Groth, som er en meget intelligent holdmandsspiller i forhold til at lede og fordele de holdene. Så en der Althaus ind på stregen, Pernille Larsen også landsholdsspiller ind på venstre bak for Viborg. Det er altså lidt luft til fra Fjordskov. Martin Alvorsen snakker meget om det her med temposkiftene. For Røen Singlesen lige et gult kort i mellemtiden. Har været lidt efter dommeren de sidste par angreb. Har ikke været helt tilfreds med nogen af deres kendelser. Men Martin Alvorsen er meget inde på det med, at Viborg skal løbe kontra en præst med bund, og så skal de slå bolden i jorden, starte forfra, og så skal temposkiftet komme. Så hvis man lægger mærke til, så starter deres første 3-4 bolde egentlig forholdsvis langsomt op, og så... Og så er der pludselig en spiller, der sætter tempo på, og det er der deres angreb, de bliver sat ind. Altså, min England læser, de tyske spiller godt. Og så Althaus. Ah, nu får de altså lidt heldige. Fortsat for lov at beholde FC Midtjylland. Og så får vi Lærke Møller på banen. Som altså fylder 23 år i dag. Og er altså til FC Midtjylland selv tilbage. Den går faktisk ind, tror jeg. Det var da et ærgerligt mål for Christina P., må man sige. Hun havde grebet den. Ja. Og den er god nok. Ja, jeg tror også, den er inde. Men det er heller ikke så tit, at Troelsen bliver grebet ud, så står der 1-1 på den konto. Hende selvfølgelig med lidt mere succes. Ja. Så er der kontramulighed igen. Men også godt returløb af Viborg. Og så skal jeg lov for, at der bliver skiftet helt hold ud for FC Midtjylland. 4 spillere kommer ind. Forsvar angreb selvfølgelig de fleste af dem. Nye venstrefløje i Boller. Ja, så Debbie Bond, deres nyindkøbte hollænder, kommer ind på højrefløje, som blev hentet til klubben som afløser for Michael Kvist, og har ikke fået så meget spilletid, fordi Trine Østergaard egentlig bare har spillet ganske godt, efter hun har fået lov at få spilletid. Sikke et brag, der er. Det er dejligt at se Line Jørgensen i det her tempo og komme direkte med mål og fyre bolden af. Der er aldrig været tvivl om hendes kvalitet og angrebsmæssigt. Men vi har bare ikke set det så tit, og fedt at se, at hun har begyndt at... Nej, har man nogle gange måske manglet lidt præcision i hendes skud, men det har man ikke gjort i dag i hvert fald, bortset lige fra en gang, hvor hun skød langt over. Nej, det er de kvaliteter, man hele tiden har vidst, hun har besiddet, og så har man siddet og roet sin forsvarsspil, og det er stadigvæk ganske forrygende. Man har savnet lidt det her angrebsspil, hvor hun kommer, men det handler lidt om, at når Line kommer rigtig meget fart, jamen, så er Line rigtig, rigtig god, og så er hun rigtig godt skydende, men når hun ikke har tempoet, jamen, så kommer hun altså heller ikke gennem til skuddene, så... Så vigtigt, hun kommer i de her situationer, hvor hun bare kommer bragende på målet. Jo, og så får hun jo altså også fuld spilletid, skal man sige, til Midtjylland. Hun får ikke det der hvil i den ene ende af banen, hun lige kan sætte sig ud. Torsten Sand Skidt.
går igen. Skov ind, Pernille Larsen over på højre bak. Jeg har fået Johanna Almen som playmaker. Ja. Som jo også en overgang var tænkt som den helt nye playmaker for Viborg, også ganske ung, 23 år. Men hun er vel, nej, du kan også sige, hun er blevet overhældt af landsmandinden, Guldén. Jeg har været ude i et helt år med skader, men viste til gengæld under EM, men hun er stærkt på vej tilbage. Og skulle altså afsluttes, der var arm på, som det hedder. Det betyder altså, der skal afsluttes, Line Jørgensen. Ja, gik det lidt for stærkt der for FC Midtjylland. Det står altså rigtig godt lige i øjeblikket i forsvaret på Viborg. De har store problemer at komme igennem. Ja, det er flot, Thorstensson. Læst. Ligger simpelthen låg på Rikskov i den her situation. Super forsvarsspil. Men skulle man vælge en at skyde henover, så er det måske også dumt at tage den allerhøjeste på banen, ikke? Det er 186 cm, føler hun i landskabet. Thorstensson. Line Jørgensen. Rigtig godt af FC Midtland. De er lidt hurtigere, lidt mindre typer. Trine Thorsen og Lærke Møller ligger og pumper forsvaret. Og så har man lige Line Jørgensen, der kommer løbende i rigtig god fart og sender den ud bagfra. Og meget sjovt, man så bruger Pernille Larsen inde på højre bak. Man har altså den unge talentfulde Julie Åger også, som også har spillet en del kampe på bænken, som er venstrehåndet højre bak. En lille smule krise i angrebet i øjeblikket for Viborg. Plads til Rikke Skov selv måske. Der står Thorstensson altså igen. Og super godt returløb af Thorstensson. Imponerende hun ikke. Hun kunne måske også godt lige have fået et gult kort i den situation. Der burde have været en lille følgestraf, men rigtig godt kommet hjem på Rigskov. Alm, som jo i pokalfinalen havde stor succes som venstrefløj. Fordi Marie Fisker blev skadet. Ikke mere skadet, men hun er med igen. Flænger øjet fik hun. Men det er trods alt favoritpladsen, hun spiller nu som playmaker. Rikke Skov kommer igennem på ydersiden. Men Englert. Vi vores andre spil, halter gevaldigt. De søger løsningerne hele tiden ind over midten. Nu lykkes det godt nok, men det er måske ikke det klogeste sted at skyde hen over to meget, meget høje midterforsvar. Ej, det er altså også lige med lodder og trisser, at den går ind, den der. Gunnar Alm. Skade. Jeg ser faktisk ikke, hvad der sker, men en advarsel for Althaus i hvert fald. Ja, Susan Torgård blev lige ramt i hovedet. Det er ganske meget, meget lidt med vilje. Så. Der er 3 point forskel på de to i stillingen, i hvert fald inden dagens kampe. Viborg, de har 19 point, og FC Midtjylland har 16 point. Og det store spørgsmål er selvfølgelig, hvad betyder det her grundspil? Fordi de siger jo i år, klubberne, at det er noget mere vigtigt, end det nogensinde har været før, fordi det giver vinderne grundspillet for, altså en billet til Champions League-kvalifikationen. Hvor meget betyder det, tror du? Hvor meget fylder det i klubberne? Ja, men selvfølgelig er det vigtigt. En ting er, at du får den her kvalifikation, som er så vigtig. Men der er også noget mentalt i at vinde grundspillet. Der har altid været for imod i forhold til det her med, at grundspillet er blevet gjort, det lyder måske lidt forkert, lidt ligegyldigt, at man alligevel ryger over i puljen, så man stadigvæk har mulighed for at vinde DM, selvom man ikke bliver nummer 1 i grundspillet. Men det ændrer bare ikke på, at jo flere point du kan skrabe sammen her, jo mere selvtillid får du, og du får altså også nogle point med videre, jo højere op du er placeret i de her, over til de her puljer. Så selvfølgelig er det vigtigt,
Men alt i alt så tror jeg, at kampen i kampen i dag er egentlig vigtigere. Nemlig det, at man slår ærkerivalerne. Det tror jeg egentlig betyder mere. Fordi man også ved, at det nok er nogle af dem, man kan komme til at møde i slutspillet. Og så er det altså godt at have en sejr med herfra. Så jeg tror egentlig, kampen i kampen i dag er vigtigere end tabellen. Jeg vil sige, et af de andre hold, der fejler med i toppen, Randers, de har vundet i dag. Med et enkelt mål over FIF. Og flot håndbold. Lækkerier afsluttet på fornemste vis af Dyn Jørgensen. Ja, godt lavet af FC Midtjylland. Ja, det er sådan en. Hvis man kan ramme den, så er den meget, meget svært at dække op for modstanderne. Og der er selvfølgelig også en vis risiko forbundet med det. Strafkast Viborg. Isabel Gyldén. Ja, der står to spillere i feltet, så den er vel lige for sig god nok. Det er ikke mange strafkast, hun har brændt i løbet af den her sæson, Gylde. Der har hun altså været meget, meget sikker. Ja, godt. Det er til midtjylland også forholdsvis meget plads. Kommunikationen i Viborg-mandskabets forsvar er ikke til topkarakter lige pt. Det er for let for FC Midtjylland at komme i scoringer. Igen er de problemer, synes jeg, Viborgs angrebsspillere. Der er frygt, der går lang tid, før vi igen ser, når dommerne løfter armen. Det er som om, Viborg ikke får udnyttet de muligheder, der er ude under bakskene. Ja, der blev armen netop løftet i samme øjeblik, som Rikke Skov hun går igennem. Og det her, det er vejen frem for dem, fordi FC Midtjylland er så massive midterforsvar, så de skal ud af udfordre linjeren for at trine truppen ud på de her baks. Og det skal de gøre med gennembrud, men også skyde lige på baks. Og så især med stregryk ud under, for deres baks vil meget gerne stå lidt højt i banen. Så der er altså masser af muligheder ud under baks, som vi egentlig så FC Midtjylland gjorde på Viborg lige før også. Så det er faktisk lidt det samme i begge ender. Thorstensen, som man igen godt kunne ønske, at hun selv ville stige til værs og skyde. Man tænker på skuddet, men man vælger sådan for at smide den lige i hænderne på en Viborg-spiller, og det... Super forsvar af fire roller her, der går ind og får låst en rigtig god mulighed for Viborg. Fire roller også et af de unge fløjtalenter på den modsatte fløj, altså vi har talt om højrefløjen. Svend Østergaard før fire roller. Og sport 19 år gamle. Husker vi igen, at der har været sådan nogle tilbud i Ulbeshoppen, både i pausen og efter kampen. Og i pausen har noget med Anne-Mette Pedersen og Majbrit Friisgaard i handling hens sommer. Skal Line Jørgensen lige ud, fordi hun bløder fra albuen af? Det er sådan noget, der er rigtig irriterende, fordi det er jo ikke noget, der har nogen den store betydning, men det er bare sådan, at der må jo ikke strømme blod ligegyldigt, hvor lidt det end er. Så skal der sådan noget tape henover, så det skal hun må lige skiftes ud i et kort øjeblik. Og så er Lærke Møller over for Rikke Skov. Det er måske ikke den bedste kombination på den bakplads, men den prøver de ikke engang at udfordre. Det behøves man heller ikke, når man kan gøre sådan her. Så et rigtig godt stregryk af Aldhaus, som giver pladsen ind i midterforsvaret til Johan Alm. Så Trine Troelsen ind midlertidigt på højre bak. Thorstensen. Lærke Møller forsøger selv på hjørnekast på det. Ja, der skal nogle investeringsskud til for at få forsvaret frem. FC Midtjylland vil gerne spille stregen og vil gerne ligge og lave det her hurtige spil. Jamen, så skal man altså skyde en gang imellem for at trække forsvaret frem.
Og så lykkedes indspillet for gang skyld, har sagt for Torstensson. Stå. Larsen og Grit Jurgens efter. Ja, han vurderer deres skridt. Det er Jan udenbart svært ved at se, men... Jeg så bestemt heller ikke. Jeg sad lige og tænkte på, at duellen Grit Jurg, Lærke Møller, den skal man vel tage op, hvis man hedder Grit Jurg. Det er sådan en chance, der måske ikke er der til en Troelsen. Og med forholdsvis fornuftig tid til pause, kunne man måske godt have ønsket sig lidt mere tålmodighed i stedet for Viborg med muligheden for at bringe sig foran med to. Og godt forsvarsspil betyder angrebsfejl. Et godt langt angreb for FC Midtjylland side, hvor de lige går ind og får trukket et par tremmelkast først, så har de mulighed for at gå til pause med et uafgjort resultat. Så skal der afsluttes. Ja, godt lavet til Troelsen. Super godt tro rundt om forsvaret. Christina P. er fuldstændig friskede og går helt forkert. Og altså stadigvæk en mulighed for, at Viborg kan bringe sig foran i første halvleg. 20 sekunder tilbage. Det er for afsluttet. Arlen fortsætter ind som playmaker. Og ellers så er det stort set startopstillingen. Rikke Skov havde altså mulighed for at selv skyde. Så en kontramulighed, der skal satses, så det bliver der. Flot. FC Midtjylland, en god afslutning på dem. På denne første halvleg, og de fører altså med 1-16-15, Trine. Nu kan jeg ikke lade være med at sige, at du sagde, at Viborg var klar favoritter inden. Hvad siger du? Jamen, jeg vil stadigvæk sige, at Viborg lige er gået sindssygt meget ned i kadence. Alle er respekt for FC Midtjylland, og super flot, de når at få komme foran med en. Men det er også de her rivalopgør, hvor man aldrig ved, hvad der helt sker, fordi der er så meget spænding og nerve. Viborg, synes jeg, er gået meget i stå, selvfølgelig også, fordi FC Midtjylland har stået rigtig godt i forsvaret. Men alt i alt, så vil jeg stadigvæk sige, at hvis du ser scoringsprocenterne her, så sad vi og snakker om, at Viborgs forsvar og Viborgs målmænd har været rigtig godt kørende. Det har de altså ikke været så godt kørende i den her kamp. Så jeg tror på, at Viborg kan hæve niveauet mere end FC Midtjylland kan i anden halvleg. Men spændende at se, om FC Midtjylland kan modstå pressen. Nej, vi sagde to af Danmarks bedste kontrahold, to kontramål til hver, det er jo ikke meget. Nej, men det har også noget at gøre med, at de holdene er rigtig gode til at løbe retur, og så har man spillet forholdsvis lange angreb, og lange angreb betyder som regel også, at der ikke er så mange kontraløb. Men jeg tror, vi kommer til at se lidt flere i anden halvleg, fordi at, det er måden frem, fordi de har så svært ved at score i de stationære i nogle situationer, så kontramålene skal helt sikkert komme. Og altså lidt overraskende måske, danske mester altså foran her med 16-15 mod Viborg, og så kan man måske synge en lille fødselsdagssang eller hvad, Christian Høgh? Du står i hvert fald med en fødselar. Ja, jeg ved ikke, om jeg kan synge en fødselsdagssang. Jeg kan i hvert fald sige tillykke med fødselsdagen, Lærke. Hvordan har din fødselsdag været indtil videre? Den har været ganske udmærket, og jeg er meget tilfreds med, at vi fører med en enkelt, og vi har formået at score så mange mål, men jeg synes, at vi skal have lidt mere gang i forsvaret i forhold til de første 10-12 minutter. Men hvad er det, I gør godt? For netop i starten var det Viborg, der var toneangivende, men her til sidst er det ligesom dem, der halser lidt efter jer. Hvad er det, der er lykkedes for jer? Jeg synes, at vores midterforsvar efter de der 10-12 minutter får sat de rigtige taklinger, og det gør, at skuden bliver nemmere for Sabine Englert at tage, og så får vi kørt de her kontra for dem presset sådan rent fysisk. Det synes jeg, det er gået godt.
Inden kampen sagde Brian Tinglersen til mig, at I er jo hundulve, og ulve de arbejder sammen i flok. Er det også sådan, I skal klare de anden halvleg, så I kan fastholde den her føring, som I har ved pausen? Ja, helt sikkert. Vi har mange folk at skifte med, og jeg synes, at lige efter en lidt slow start, så synes jeg egentlig, at det er gået meget godt her til sidst. Og jeg er sikker på, at vi også skal finde videre ind i den her rytme i anden halvleg. Nu er vi ligesom kommet i gang efter en lidt sløj start. Vi får se. Skynd dig ind i omklædningsrummet til de andre, tak. Og mens Lærke Møller gør det, så tager vi lige en pause her fra IKAS, så er vi tilbage igen, når vi er klar med anden halvleg. Supermatchen blev præsenteret i samarbejde med Bessel. Emma er bortført til Danmark af sin danske mor. Emma kommer fra New Zealand, hvor hendes far nu sidder tilbage. I didn't do anything wrong. Han ved simpelthen ikke, hvor Emma er henne. Nobody there. But he can't keep her away from me. Vi kan ikke forstå, at han gerne vil se sin datter. Hvor er everybody? De bortførte børn mandag kl. 20. Yeah. Der er kun én Ulrik Vilbæk. Nej, hvor de spiller godt. Et landshold. Det påse ikke større, det påse ikke bedre. En kanal. Se EM i herrehåndbold Danmark-Slovakiet i morgen kl. 20 på TV2, hele Danmarks hjemmebane. EM-håndbold præsenteres i samarbejde med Oddset og Samsung Smart TV. Det er jo blevet så populært med hjælpepakker. Bankerne har fået, og det samme har grækerne. Men hos Suzuki synes vi, der er nogen, der mangler. Nemlig de danske bilejere. Så de kommer her. Biløkonomiske hjælpepakker, der gør det billigere for danskerne at eje og køre bil. For eksempel den rummelige Splash. Den kører over 20 km på literen og kan fås for under 1400 om måneden inklusiv service. Det er billigere end at lease. Vi har også en hjælpepakke til alle, der ønsker sjove køreegenskaber. 94 heste og 20 km på literen. Lige nu kan du nemlig få Swift Eco Plus med alufælge uden mere pris. Og som noget helt nyt, få Swift nu også med dieselmotor, der kører op til 24,4 på literen. Hjælpepakkerne er vedtaget og kan fås lige nu hos alle Suzuki-forhandlerne. Hej. Vi har lige købt vores bilforsikring hos Codan ved at ringe på det her nummer. En af de gode ting med Codan er, at vi kan få en lånebil, så vi kan komme ud. Hvis der skulle ske noget med vores egen bil. Og hvis der ikke sker noget, så får vi penge tilbage. Ring 33 55 55 33, eller gå ind på kodan.dk og få et godt tilbud. Kodan, godt når der sker noget, og godt når der ikke sker noget. Bestiller du lige nu, får du Falk vejhjælp til 0 kroner første år. Så kan du komme gennem vinteren med et smil. Tror du, det er det rækkehus der? Hvad kunne det være en villa end der? Hey, lad det behøves, du gør det der. Nøj, sådan et pænt hus har jeg altid drømt om. Ja, så håber jeg bare, at vi for en gang skyld får lov til at sidde lidt. Sidste år solgte Nybolig næsten 10.000 boliger. Skal vi også sælge din? En gang for længe, længe siden mødte din tip-tip-tip-oldefar noget ganske særligt. Bærfolk. Deres venskab blomstrede, og din tip-tip-tip-oldefar fik alt, hvad bærfolket havde at byde på. Og i retur fik de den bedste marmelade. Og til mere, mor. Den gamle fabrik. Smagen er noget ganske særligt. Totalkredit har lavet et super spændende håndboldsite. Her kan blandt andet se, hvilken håndboldspiller du ligner mest. For eksempel Mikkel Hansen. Og det er jo mig. Undskyld, hvad er du gang i? Gud, vi er tvillinger. Tvillinger? Amen. Men er du til håndbold, så gå ind på det nye håndboldsite på Facebook, hvor vi har samlet alt om håndboldherrerne. Se det hele på facebook.com/håndboldherrerne. Super. Det siges, at hvis man har været god i et liv, bliver man belønnet i det næste. The Beatle genfødt til priser fra 260.000 kroner. Mød den til åbent hus 14. og 15. januar og spar 50% på et originalt navigationsanlæg til alle Volkswagen-modeller. Spil på dansk guld til EM i håndbold. Gå ind på unibet.dk og opret din konto i dag. Rigtig god fornøjelse.
skiløb en ny dimension. Med årets nyhed My Skistar har du tjek på din løb, din faldhøjde, dit kalorieforbrug og dine venner i realtid. Wake up Copenhagen. Nyt moderne lavprishotel centralt i København. Book for eksempel et enkeltværelse på wakeupcopenhagen.dk fra kun 400 kroner. Hallo? Køb hellere køkken fra Epoch. Hey, hallo. Hey, den der, den tager jeg. Kom op og stå alle sammen. Ja. Chevrolet har årets nyhed til dig. Køb Spark, Danmarks mest solgte bil de sidste to år, og få mindst 30.000 for din gamle bil. Jeg siger det lige igen. Få mindst 30.000 for din gamle bil. Vi ses til åbent hus i weekenden. Jeg har i hvert fald besøgt fem lande. Først var I Tropeland. Ja, så var vi i Jæveland. Badmintonland. Ja, og så var vi i Fakelland. Det er jo ikke noget land. Nej, men det er drømmeland. Kun land. LaLandia, så er lejen i gang. Book årets LaLandia-tur lige nu og få 500 kroner til aktiviteter. Tilbuddet gælder alle ophold i år, men du skal booke inden 9. februar. Nå, lad os se, hvad de der skørhusen nu har gang i. Skovsen er gang i udsalg. Se vores udsalgskatalog med de vildeste priser. For eksempel en AAA-mærket opvaskemaskine fra Siemens til kun 2995. Find din nærmeste Skovsen-butik på skovsen.dk. En ny dag, et nyt tilbud. Nu er der King of the Day på Burger King. Virkelig store burgers hver dag for kun 20 kroner. Taste is king. Her efter jul trænger jeg til at smide et par kilo. Ja, eller 10, som Claus siger. Så nu står den altså på Hula Hoppla nede i kælderen. Simpelthen. Ja, og med lynhurtigt bredbånd er det ingen sag. Du får nemlig trådløs router og TDC-play med fri adgang til over 15 millioner musiknumre, så du kan holde tempoet. Og med TDC-film kan du altid leje de nyeste film, så du kan drømme dig lidt væk. Kig forbi en af vores butikker, eller læs mere på tdc.dk. Supermatchen præsenteres i samarbejde med Bessel. Til IKAST, hvor der er pausekamp mellem FC Midtjylland og Viborg. Det var en svær start for hjemmeholdet FC Midtjylland og en svær afslutning på første halvleg for gæsterne fra Viborg. Derfor står det 16-15 til FC Midtjylland. Jeg ved, vores kommentatorer Michael Stærke og Trine Jensen har fundet på højdepunkter frem fra første halvleg. Lad os høre lidt nærmere til dem. Ja, du var helt ret i, at det var en svær start for FC Midtjylland, og dermed altså også en rigtig god start for Viborg. Hvad var det, Trine Jensen, der gjorde, at Viborg fik en så god start? Jamen, Viborg stod rigtig godt i forsvaret. De arbejdede rigtig godt i midter af blokken, og så får de nogle af de her, vi har godt nok ikke set så mange af dem, men de her kontra, som er så vigtige for begge holdene. Fordi at de ved, at det er lige det, der gør forskellen i de her situationer. Og der kan man sige, der startede Viborg altså bedst ud, fordi de stod allerbedst i forsvaret til starten. Men noget af det, som vi også kan bemærke herfra, det er, at de formår også at udnytte det her sådan lidt brede håndboldspil. Ja, FC Midtjylland, de starter med at løbe meget ind over midten, men formår egentlig at få, især da Trine Troelsen kommer ind, synes jeg, at få smidt nogle bolde ud af i banen og få meget mere bevægelse på. Nicky Groth, Lærke Møller, Trine Troelsen er jo garanter for det her brede spil. Her er det Gitte Brygger, som lukrerer på det, det vil sige, at Trine Troelsen får trukket spilleren lidt ind af i banen, men får sendt en bold ud af, og så får Gitte Brygger lederen så en god chance ud. Og det er det, der skal til for at åbne det her massive midterforsvar, som Viborg har, det er, at de skal have bredde i spillet, fordi så kommer mulighederne også ind i deres midterforsvar. Ja, selvfølgelig. Midtjylland, der får det her brede spiller. Så havde de også en spiller, som vi havde valgt som profil, Line Jørgensen, og hun er vel i den grad med til at gøre en forskel her i første halvleg. Det er hun. Line har været rigtig uhyggelig skydende, og skal egentlig i min bog skyde noget mere, for hun skyder rigtig godt
godt i dag og kommer i den her fart, som jeg har savnet lidt for Line, både på landsholdet, men også for klubholdet, hvor hun er i stand til at springe langt udefra. Når hun kommer i den her fart, så skyder hun rigtig, rigtig godt. Hun er en høj pige med et rigtig godt skud og afvikler rigtig højt opfra. Så Line er en af de spillere, som har trukket et stort læs for både forsvar og angreb. Hun har nogle drablige dueller nede i forsvaret med Rikke Skov også. Og her så får hun lov at sætte kronen på værket på et flot gennemspillet angreb for FC Midtjylland. Så der kommer nogle lækre detaljer ind imellem. En ting er, at man ser vip og bærer om ryggen og sådan noget. Men jeg kan godt lide de her detaljer, hvor du ser eksempelvis Line Jørgensen komme i det rigtige, den rigtige fart og afslutte på det rigtige skridt og sådan noget. Altså der har hun været skarp i dag. Således ordene altså i den her omgang for Trine Jensen. Vi skal ned til dig, Christian Høgh Andersen. Du har fået en interessant gæst. Ja, det har jeg, for det er jo Lærke Møllers fødselsdag, og hun er sikkert glad for de før 16-15. Thomasine Voldsen, du er kærester med Lærke Møller og Finde her i handen i dag. Thomas, jeg ved jo, hvor romantisk du er, så lad os lige høre, hvor romantisk en gave du har købt til hende. Noget så romantisk som en iPad. Da jeg kiggede på hendes ønskeliste, jamen, så stod der mange spændende ting som tasker og øreringer og sådan noget. Og så tænker man, ja, hvad fanden skal det lige være? Hvilken taske hun lige, og hvilke ørering? Så tænker jeg, iPad, det var det nemmeste at købe. Det ved man, hvad er. Må ikke hun holder af dig alligevel. Er du med her som kæreste i dag, fordi du skal, eller synes du faktisk, det er sjovt nok at se de her kvinder spille håndbold? Jo, det er da sjovt, især en kamp i dag som den mod Viborg. Ikke? Det er en spændende kamp, ikke? Og som vi skal se på stillingen, så er det tæt, ikke? Så det er en utrolig spændende kamp, og jamen, så er det utrolig dejligt at være i dag, og specielt under fødselsdag. Og som jeg sagde, så er du også selv fodboldspiller i Groningen i Holland, hvor du er ude med en skade længe. Kan du lige fortælle os, hvordan det går med den? Jamen, jeg synes, det begynder at gå fremad. Det er desværre været sådan, at jeg stod på i lang tid, og man ikke rigtig kunne finde ud af, hvad det har været. Men nu er man kommet frem til, at det er fordi, at mit bækken sidder skævt. Og det har måske gjort, at jeg har løbet på en forkert måde, og de bevægelser og styrketræning, sådan noget, har jeg gjort forkert. Det har man ligesom fundet ud af nu, og nu ved man endelig, hvad man skal arbejde med. Og jeg synes, for første gang i de 3 måneder, der kan jeg nu mærke, at det begynder at gå fremad. Jeg har begyndt løbetræning, og håber, at jeg kan være tilbage på banen inden for en måned. God bedring til dig, Thomas Elemann-Voldsen. Måske kommer du også med til EM, måske er det lige optimistisk nok. Vi skubber lige der lidt ud til siden, Thomas, for nu har vi også fået besøg af Rikke Skov fra Viborg. Og Rikke, I har en god start på første halvleg. Skidt afslutning, kan man sige, hernede med et mål. Hvad har I talt om, skal være bedre i anden halvleg? Vi har talt om, at vi skal tage lidt mere med ro, men altså dermed ikke være i høj fart, når vi skal modtage bolden. Men vi har lavet alt for mange tekstfejl, anført af mig selv en del, så vi skal være bedre til at have roen i både i kontra, men også i det mindre i angreb. Har FC Midtjylland overrasket jer i første leg på nogle punkter? Er der noget, der kom bag på jer, som de gør? Nej, egentlig ikke. Jeg synes, vi har stor succes i det etablerede forsvar. Line Jørgensen har 2-1, hvis hun havde den, så hende den eneste, vi ligesom har problemer med, men ellers så er det stået godt. Og så er det vel vores fejl, de har scoret på i kontra. Og de så fører med en, gør det så også dem til favoritter til at vinde kampen? Det ved jeg ikke, det må du godt gøre dem til. Jeg håber bare, at vi fører med en, når kampen den er over. Rigtig god anden halvleg til dig, Rikke Skov, og så skal vi op til vores kommentatorer igen. Vi skal altså småt i gang med anden halvleg her mellem FC Midtjylland og Viborg. Det skal vi, og vi glæder os, og altså også, som Rikke Skov siger, en af forklaringerne har været FC Midtjyllands flotte defensiv. Det er vel også noget, du er enig i, Svend Jensen? Ja, jeg synes, at FC Midtjylland har været rigtig kloge især i slutningen af første halvleg, hvor de får lukket de her Viborg-spillere ind over midten, og de er meget forudseende i de systemer, som Viborg sætter op. Så FC Midtjylland har vundet på taktikbrættet indtil nu i hvert fald, og så er det spændende at se, hvilken en af de 2 trænere, der har fået mest ud af den pause, de har haft nu her. Ja, og det er vi alt sammen meget klogere på om godt og vel 30 minutter. Pigerne, de står i hvert fald klar til at sætte anden halvleg i gang til en opgør, som er blevet lige så tæt i første halvleg, som vi kunne ønske, når det er de 2 store rivaliserende hold, kan man vel roligt sige, der spiller. Og altså, Trine Troelsen får lov at starte inde i anden halvleg, ellers Mikkel Groth og Jørgensen og Østergaard på højre fløj. Gitte Brygger på venstrefløj, og så Svallestok til på stregen. Og altså ingen plads til Thorstensson, selvom hun startede inde, men hun har vel heller ikke skudt det eneste gang i dag. Det er ikke mange skud, hun har haft mål. De skal ikke have haft nogle fine frispil, men hun har også samtidig haft nogle satsede afleveringer, som er røget lige hen på Viborg. Og der har Trine Troelsen været meget bedre til at gå med mål, og har været god også i forhold til at spille bolden ud til Gitte Brygger. Og så er det måske en prioritering af at have nogle af de her spillere ind, som bevæger sig så lidt hurtigere. Thorstensson er noget tungere og noget langsommere i hendes bevægelse, og også mere fysisk stærk end Trine Troelsen. Men især spillet mellem Nikke Groth og Trine Troelsen, det giver altså, at især Line Jørgensen får mulighed for at komme til skud. Så jeg tror, man har prioriteret det her lidt hurtigere spil mod Viborg-mandskabet. Ja, Trine Troelsen i fart og med plads. Ja,
Så et godt gennembrud af Fisker modsat. Godt lavet Fisker, dejligt aggressivt. Er ikke så meget fløjspil, vi har set fra hende i dag. Og Fisker, som ellers bare udvikler sig til at blive bedre og bedre. I Randers blev hun jo også meget brugt som højre fløj. Nu har hun altså fået sin favoritplads. Og det er altså Line Jørgens igen. Fantastisk scoring af Line Jørgens. Helt op i lange. Og en chance for Christina P. godt oppresse også. Det er slet ikke det, men det der, det er altså super høj klasse af Line Jørgens. Det er i hvert fald ikke på den plads, det danske damelandshold, de har problemer i fremtiden. Ej, der må man sige, at han står med lidt af et luksusproblem med både Burgård, Dalby og Line Jørgensen på plads. Det er en stor kamp om at komme på året, for der er jo formentlig ikke plads til alle tre i en eventuelt en OL-trup. Danmark skal ud og spille kvalifikationskampe til OL i maj måned. Og jeg kunne nu godt tænke mig, at han fandt plads til dem alle sammen. Og jeg tror også, han vil gå langt for at prøve, om ikke alle tre kan komme ind i truppen. Men nu skal de jo altså først kvalificere sig til OL. Der er lang tid til endnu. Nu gælder det altså ligahåndbold. Igen. Og Rikke Skov, hun siger jo i pausen, at de har problemer med Line Jørgensen, men altså, de er opmærksom på det. Ja, men til gengæld så er det også rigtig flot spillet af FC Midtjylland, der får iscenesat Line Jørgensen helt perfekt i den her situation med et stregryk, der gør, at hun kommer helt alene med Rikke Skov. Så er det altså fuldstændig på egen hånd, da det er Juak, og så er det kontra, Jette Brygger. Altså, ikke en start, de har fået på anden halvleg. Ikke engang en smule med hovederne nu, de bordspillerne. Det må også være dejligt at have sådan en fløj, men bare, der bare ved, hun er der bare. Hun er lynende hurtig, Jette Brygger, og de ved, de kan spille den op, og hun er meget, meget sjældent, hun brænder de her friløbere. Og Sau med overgang. Der blev ellers sat en fin svinging fra Althaus til Gudén, men spiller den modsatte vej. Viborgs angrebsspil er meget, meget idéflat. De ligger og det virker som om de ligger og bare presser på med en finte, og så kommer skuddet lige efterfølgende, og det er simpelthen ikke godt nok mod det her FC Midtjylland forsvar. Lige præcis. Althaus. De skal ind og have rykket rundt på forsvaret. De skal ind og lave deres forarbejde godt nok, for så kommer de igennem. Til gengæld, hvis de gør det godt nok, jamen så kommer der også de her misforståelser i FC Midtjylland forsvaret, der gør, at Althaus i den her situation står fuldstændig fri. Prøver Viborg med en Maria Fisker frem i en 5 ind i håb om at dæmme op for de her skud, der kommer ind over midten. Og forstyrrer FC Midtjyllands flow en smule. Så igen en træneradvarsel. Som er Fotsen den her gang. Ej, hvor er hun altså bare
en dygtig håndboldspiller, Line Jørgensen. Jeg tror også, hvis jeg var Viborg HK, at jeg ville vælge at lægge en skæv 5 meter, eller i hvert fald sørge for, at min etter blev på Line Jørgensen, også selvom det var... Det ikke er, som reglerne normalt er på det almindelige 5 meter, så er Line Jørgensen så særklasse godt skydende i dag, at hun må altså ikke få lov til at blive spillet sådan derop. Hun skyder jo alt ind, Line Jørgensen, og lægger så det til, at hun altså også spiller fremragende i den modsatte ende af banen. Se her, Line Jørgensen offer sig selv, stikker over for at følge op på Sabine Englerts fremragende arbejde i målet. Trusen i skud, men også en god parade af Althaus. Men ingen kontraløb til Viborg den her omgang. Jeg har Gridjur liggende nede i det ene hjørne med et knæs med en ankel, ser det ud til. Line Jørgensen lander simpelthen ned ovenpå hende. Ja, hvis man skal kigge lidt på forskellen på de to hold, måden de spiller angrebsspil på lige nu, så har der været to gode eksempler. Line Jørgensen, der først kommer og brager bolden ind, og så en Gridjur, der brænder bagefter. To spillere spiller samme plads, men bliver spillet op på helt forskellige vis. Gridjur selv bærer bolden op, går imod Line Jørgensen, hun bliver spillet op, og så kommer den bare en anden fart og har meget større mulighed for at få smidt bolden ind. Så laver hun som en angrebsfejl, Fritz Juak. Ja, altså i store, store problemer. Ja, de får den lige nøjagtigt på et enkelt år, og så får de også fat lidt ned i Vibermålet. Det er Isabella Due. Ikke så meget, de har taget i dag. Ja, det er flot spillet af Grit Juak. Godt spillet af Grit, og godt af Maria Fisker, der har spillet en rigtig fin anden halvleg indtil videre. Godt indløb. Hun er altså fuldstændig ude af balance, Juak, da hun får sluppet den aflevering. Det koster også en 2-minutters udvikling til Trine Troelsen. Og til chance for at komme lidt tilbage, Viborg. Og Viborg bruger overtalssituationen på at lægge sig op på Line Jørgensen. Og lurer mig, om ikke Nicke Groth, hun laver et eller andet smart nu. Jeg kan også sige, at skulle det lykkes for FC Midtjylland at vinde i dag, det betyder så også, at så er Tvis Holstebro tilbage på førstepladsen i ligaen. Så de har vundet i dag. Så er der en arm løftet fra dommerne, det betyder, at der skal afsluttes inden for nogle få afleveringer, og det lykkes altså ikke. Her er der også bare plads i midten. Ja, men egentlig fint udspil. Fisker får ikke lige helt bolden med sig. Det er en uheldig situation, men ellers så fint opspil af Viborg. Thorstensen tilbage igen. Ja, pause til Line Jørgensen. Hvis hun skal holde hele kampen, så skal hun altså have noget pause med den energi, hun har lagt både angreb og forsvarsmæssigt indtil videre. Og ja, så er der altså en 2-minutters udvisning. Ja, det er altså noget af det allerfarligste for en håndboldspiller at hænge i luften og så få skubbet ved skuldrene og miste balancen. Men jeg vil så sige, jeg synes ikke, det er ikke den voldsomste takling, jeg har set, at Anja Adelhavs laves. Nej, det er det ikke. Der skal også noget til, vil jeg sige. Ja, det skal der. Og det der var vist konsekventen af en meget lille fløjspiller, der ikke er vant til at komme ind og få de taklinger der mister balancen. På en ganske tilforladelig takling, i min verden. Og så kommer hammeren endelig fra Thorstensen. Det er jo altså det, ting der sådan gerne vil have, hun gør. Ja, Ringskov er alt for passiv på det. Det er jo straffekast på tilløb, og det skal man altså ikke gøre mod en spiller som Thorstensen. Og
22-18, altså til FC Midtjylland. Og hvis man sidder derhjemme med en fornemmelse af, at nu er det ved at være afgjort, så tror jeg ikke, man skal slukke for det for tidligt, fordi man skal aldrig sige aldrig med det her Viborg-hold. De har så mange dygtige spillere individuelt, som hende her, det er Juak, som selvom hun har spillet et par væk, så kan hun altså alligevel gå ind og score. Det skal nok gå hen, og det er spændende, det her. Ja, og ikke, jeg synes, at FC Midtjylland har klart været det bedste hold i dag. Men man sidder sådan hele tiden og venter på, at Viborg strammer lidt andet. Og det kan også godt være, at det slet ikke sker i løbet af kampen, at FC Midtjylland bare spiller så godt, at Viborg simpelthen ikke kan. Men man sidder sådan lidt og venter på det. Så er det Trine Trusen ind igen. Ja. Sammen med Lærke Møller og til fuldtale i Torsgaard, som er inde i angrebet. Ja, og så kan man bare blive ved med at nyde Line Jørgensen. Nu er de så, Viborg så bange for hende, at nu ryger de direkte ud af hovedet på hende sammen, og så er hun snart rød nok til at se, at Susan Torsgaard, hun er helt fri inde på drejen, og godt lagt ind af Susan Torsgaard. Det bliver individuelt for Viborg lige i øjeblikket. Kan Jure gå ind og køre på igen? Og man kan godt forstå hende i det, fordi det er frustrerende, når tingene ikke lykkes. Så vil man gerne forsøge at løse det på egen hånd. Kan Jure er jo altså også en spiller, der kan gøre det på egen hånd. Jeg står ved at komme ud i en problemer. Althaus får fisket bolden, men... kan ikke få skudt ordentligt. Og spiller der Thorstensen kører altså med på den her første bølge kontra og skifter så. Og Viborg har lagt sig op i den skæve for midt på linjen nu. De har hørt, hvad du har sagt, Trine. Klogt at høre efter. Men de bliver nødt til at prøve et eller andet, for de har ikke styr på hende. Og så må de se, hvor meget Nicki Grohten har lyst til at skyde på mål. Det er ikke mange afslutninger, hun heller ikke har. Så... Nej, hun startede godt, synes jeg, Nicki Grohten. Ja, nu ligger hun egentlig primært og forsøger at spille de andre fri. Hun skal til at investere i nogle skud for at være farlig selv. Sardo, som jeg ikke har set så meget til ude på fløjen. Rikke Skov, sådan et rigtig billigere mål, det der. Ja, nu begynder der i det her situation, der arbejder de også for hinanden. Viborg spillerne med Sardo ind og lægge et pres. Grit trækker den lidt mere ud. Gyldén laver en vendebold til Rikke Skov, der kommer i det rigtige løb. Og så er muligheden der. Så har FC Midtjylland forfra, de er ude at arbejde, inden at de skal gå på den, der egentlig tager den sidste afslutning. Og så kommer Fusselaren også på måltavlen. Ja, Althaus bakker på hende igen, og det er altså en dødssynd, når der kommer sådan en skytte i midten, og Bagdu har ingen chance ind i målet for at hverken se afslutningen eller nå den. Frafjord ind igen på stregen. Altså en voldsom takling, men der er altså også fløjtet for inden. Jeg kan så til gengæld ikke forstå, at de fløjter så tidligt på en måned. Der er ikke over på deres skridt på det tidspunkt, hvor han fløjter. Så det er lidt at stjæle sanktion på at gribe i den her situation. Det er Gudin, der var rent ind på stregen. Og fumler de lidt i begge ender.
Det er også meget fornuftigt at smitte den spil. Så er der altså kontramuligheder. Det er et susket spil til gengæld af Line Jørgensen. Der var muligheder i begge sider. Men med den kamp, hun har spillet, Line Jørgensen, så kan hun også godt tillade sig at suske lidt. Og alligevel på topkarakter. Ja, der står hun altså og kigger den anden vej derinde, og her får hun rykket trøjen fuldstændig af. Der må man gå ud, hvor hun blev rykket trøjen der. Nej, det er der vist ikke den helt store tvivl om. Så er der arm på igen. Så skal der skydes. Så skal ikke den rigtige at give bolden til et skud udefra. Skulle man ikke bare prøve en opdeling til Line Jørgensen, så prøve at lade hende bumpe den ind? Det er så Lærke Møller med underhånden. Nu har der masser af plads der. Ingen lagt rundt en stor kamp, synes jeg. Ja, super godt stået bag. Fantastisk krydser, der i skoven og trækker forsvaret fuldstændig. Den Jurg virker til ikke at have så mange kræfter tilbage. Hun har også trukket et stort slæb indtil videre, men det var i hvert fald en meget, meget god mulighed, hun fik takket være Rikke Skovs pres. Der har altså unge Julia Aagaard på bænken, som også spiller højre bakke. En spiller, han ikke har været bange for at bruge, men det har han åbenbart i dag. Rafjord er kommet på overvejen ind i midten med at skal håndtere Lærke Møller. Fordi når Nicke Groth trækker Gridjurk så bredt, så er der altså bare meget plads til Lærke, både til skud og til gennembrud. Klogt skud af Lærke Møller. Der er ikke så meget saft og kraft i skuddet, men skyder lige hen, hvor paraden skulle have været, og så når bærer du den altså ikke. Nu lytter de også til dig, Stærke. Nu er Julie Aagaard kommet ind. Ja. Så ser det helt skidt ud for Viborg HK. Det kan være, vi skal starte som træner næste år. Ej, vi har siddet og snakket lidt om, hvorfor Aagaard ikke har været inde. Fordi han har som sagt ikke været bange for at bruge hende, og hun er et rigtig stort talent på den der højre bakke. Ja, mange taler selvfølgelig om Burgaard i øjeblikket på den plads, men Julie Aagaard, hun var faktisk den næsten i scorene ved ungdoms-EM efter Burgaard, og endda på samme position, så det betyder altså, at de får ikke fuld spilletid begge to på den position, så det er altså en plads, som Danmark lige er godt rustet for fremtiden. Ja, Julie har været lidt uheldig med skader og noget sygdom, der har gjort, at hun ikke har... Hun først skal til at i gang, hvis man kan sige det sådan, med sin karriere i Viborg nu her, med en rigtig spændende spiller med et rigtig giftigt håndled. Så spiller de fuldstændig pisbus på det her Viborg forsvar, der ikke rigtig ved, hvad der er op og ned lige i øjeblikket. Katrine Østergaard griber virkelig den chance, hun har fået på højrefløjen. Det er Skovs skade. Larsen med en god parade. De står godt lige i øjeblikket efter Midtland nede i forsvaret. Ikke lige i øjeblikket. Det har de gjort hele tiden, ja. Det meste af anden halvleg, slutningen af første halvleg, stod de også rigtig godt. Så de har virkelig problemer, vi går med at komme igennem. For et straffekast prøver ellers et par skytter, som Larsen og Aagaard, som jo altså ikke er de vanlige. Det er formentlig, fordi man vil lige spare Jurg og Skov til afslutningen, som stadigvæk sagtens kan blive spændende. 13 minutter endnu.
Et Ødegaard kommer ind. Norsk målmand. Alden skyder. Sikkert. Og vinder altså den norsk-svenske duel. Fire mål, 12 minutter. Og blev bare arbejdet ind i midterfeltet, fordi at Lærke Møller, hun kører altså bare på, og hun når altså ret mange sideskift i løbet af de perioder, hun har bolden i hænder, så Frafjord, hun skal altså være skarpe lige pt. For at følge med. Men det er hun også. Det må man sige, ja. Ej, der er altså blokering af foden og det er ærgerligt, men det er sådan, der er ærgerligt, fordi at selvfølgelig, den er der, det er der ingen tvivl om, men det er sådan, at man gør sådan helt bare per reaktion stikker benet ud, og det er ikke fordi man vil stoppe med fod, men man gør det jo, så selvfølgelig er det 2 minutter, men det er sådan en, den ligger bare i kroppen på en, når man står ud og dækker den position der, at man kommer til at stikke benet ud. Og man kan næsten også se det på Pernille Larsens reaktion på det. Men ved det jo også med det samme, at man er ramt, så ved man godt, at det er et spørgsmål om, at hvor lang tid der går ind, dommeren han hæver de der 2 fingre. Det er masser af plads. Hun er altså i feltet først, så det betyder, at der er strafkast. Og hun er trods alt Torsgaard. Men det er altså både skudmulighed til Line Jørgensen, Trine Troelsen, der kommer ind der. De kan skyde begge to og vælger så en fri Torsgaard. Hvis man så kigger længere ud, så stod Trine Østergaard fuldstændig langt ud på højre fløj også. Så de får flyttet rigtig godt rundt på Viborg forsvaret. De er selvfølgelig også i overtale, men det er ikke altid, det lykkes lige godt. Og via Stolten hammer hun den ind, Torstensson. Ja, 5 mål nu. Skal der altså til at ske noget for Viborg i undertal. Og det skov altså ind igen. Fisker. Jeg har også godt at kunne noget derude på fløjen på egen hånd. Det er måske noget af det, der skal til nu. Ågaard, som selv skal bære den op. Og så går der ikke lang tid, før der kommer arm på for dommerne. Det gør der nu. Og så er det måske netop Fisker, der skal forsøge, men der er stadigvæk arm på. Så betyder det altså, at der skal være skud meget snart. Det er nok Rikke Skov. Så bliver det Ågaard, der skal skydes der, og det er langt, langt udefra, og heller ingen problemer for Englert. Det, jeg synes er så imponerende ved familien lige nu, det er altså, at jeg kan ikke nævne en spiller, der ikke har spillet en god kamp. Der er nogen, der har stukket ud i Line Jørgensen, som har spillet ekstraordinært godt, men resten har bare spillet godt. Der er ikke nogen, der falder ud og har spillet sådan en halvskidt kamp eller noget, men de bare spillet godt alle sammen, har leveret varerne helt bundet. Det er imponerende. Men det er sjovt med et hold som FC Midtjylland, som har det med i de her kampe, og lige kan et eller andet ekstra. Men de har også mange dygtige individuelle spillere, og falder bare en lille smule ned nogle gange i nogle af ligakampene, og har også tabt 3 kampe i år. Ganske vist til Randers og Viborg og Tvis, som altså er nummer 1, 2 og 3. Jo, men så er der også et hold, der ikke var overbevist, da de mødte KFA'en her sidst. Og det er sådan lidt historien omkring FC Midtjylland, det er, at de maser ikke bundholdene, men de er til gengæld rigtig skarpe, når de møder topholdene. Hvor de i sidste sæson tabte nogle af bundholdene, der har de egentlig været ret gode i rutinen ved at hive sejrene hjem til sidst. Så det er måske lige det, der gør forskellen. Og sidste mulighed måske for Martin Albertsen. Lad os se, hvad han har i ærmet til afslutningen. Vi har TT. Den skal gå ind på Lærke. Så ved jeg godt, at Line kommer på, men hun får ingen opspil, så okay. Så må hun komme med den fart, og så må vi støde mod hende.
enorm bevægelse ude på siderne. Okay? Det er Pernille og det er dig. Enorm bevægelse. Angrebsmæssigt. Ud, og så går Bella ind angrebet. Rikke er ude angrebet. Vi skal have lagt nogle overgange stadigvæk. Overgangene på. Bredt i spil. Og skal de komme i den, så tro på, den kan komme afsted. Oppe, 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 oppe. Ellers, smel ud. Skal jeg fløjne med? Står derude. Er du med på det? Ja. Kom her. Fem måler ikke skid. Kom så, Pia. Hvor skal vi nu? Vi har forsvaret inde igen i vores 6-0. Vi står stabilt ind. Der skal til at komme nogle skud derindefra nu. Det kan være, at Alm kommer ind, så skal vi være klar på den screening, der kommer. Det er det, vi skal være styr på nu. De er nødt til at foretage sig nogle ting. Angrebsmæssigt, der vil de nok komme frem dernede. Det skal vi forholde os til med god tålmodighed, men mange afleveringer. Løb nu kontraen stadigvæk, men sikre kontraen ned langs linjen, tilbage igen. Og så ellers ind mod midten, når man ligger trykket på bakken. Prøv lige at på det angrebsspil, som vi sagde i pausen. Ha' nu tålmodighed. Ja. Vent med at finde afslutningen. Spil. Er de skæve 5-1, så holder vi det samme med aftale hele tiden. Roligt. Jeg ved det, Pia, så hvis det ikke er, hvis ikke noget skifter, så husk at holde højt, at vi som bliver det. Kom, kom. Hvem er det her? Ja, jeg ved ikke, om Martin Albertsen, han virker som en mand, der tror på det her. Han virker jo overbevisende i hvert fald, lad os sige det sådan. Men til gengæld så fint forsøg, han prøver med, når de kommer i forsvaret. Han vælger simpelthen at tage en chance og gå frem til de to øvrige bagspillere, se om Line Jørgensen er i stand til at spille lige så godt, når hun selv skal bære bolden op i fart. Lige nu har hun været god på at få den på omspillene. Nu prøver han simpelthen at fjerne de to findestærke, altså Trine Troelsen og Lærke Møller og Nicke Groth. Men det kræver altså også, at de kan score i den anden ende af banen, for ellers så er det fuldstændig ligegyldigt. Pernille Larsen, som ganske vist presset af dommerens arm, skulle afslutte. Er der ikke noget med, at han ikke må rykke trøjerne? Jo. Men det er en mindre detalje. Og så er det altså alle muligheder for Line Jørgensen, hvis hun selv kan bære bolden op, altså. Og et mål nu, så kan de måske godt begynde at juble der, Line Jørgensen. Ja, i dag der plejer de at gå ind de der for hende, men altså også godt læst. Er du? Men som du sagde før, de kan stå nok så godt i forsvaret, hvis ikke er de i stand til at få bolden i mål nede den anden ende. Og jeg skal da være ærlig indrømme, at det undrer mig en smule, at Gridjurk ikke er kommet ind på den højre bakke, fordi hun har lige præcis de individuelle kvaliteter, der skal til for at gå ind og så lige smide et par kasser ind. Ja, det er godt, at hun ikke har spillet sin bedste kamp nogensinde, Gridjurk, men hun har netop det, der skal til for at kan gå ind og score en 2-3 stykker. Her er Torsgaard for at tilkæmpe sig straffe. Det er en fin løsning af Line Jørgensen at gå ind og servere den, at når du står alene med Torsgaard, så har du altså svære vilkår, hvis ikke du kommer om på den rigtige side af hende. Fordi hun er så stærk, som hun er. Og bliver på stregen. Det var dumt. Skov med lidt vilje. Ja, det er det, vi skal til at se fra Viborg. Det er, og nok også det, vi kommer til at se, det er, at Rikke Skov og Gridjur kommer til at tage sagen lidt i egen hånd og lave nogle af de her fightermål. Og Duak er altså kommet ind igen. Ellers flot puttet ind. Og jeg synes også, at Frafjord har en fod på den, men det ser dommerne i hvert fald ikke. Skov igen, Juak. Farfjord griber den ikke. Og så har de selvfølgelig alt muligt tid i verden, FC Midtjylland, til at bygge det her op. Fortsat to mandsopdækninger. Damer og herrer, det lyder så godt, når I står væk og hænger sammen. Hold så!
bliver den altså en helt for spids, den vinkel. Godt returløb af Lærke Møller. Og flot. Udnyttet. Og må ikke, at det var afgørelsen. Nicky Groth. Ja, det er meget sjovt, som Viborg spillede i sidste uge, Trine, og der tænkte jeg, at det er et hold, der er meget, meget svært at slå, også i kampen om at blive danske mestre. Og når man så ser FC Midtjylland spille i dag, så tænker jeg faktisk fuldstændig det samme. Ja, jeg synes, at FC Midtjylland har været rigtig, rigtig gode. Jeg synes, de har været gode over hele linjen. Jeg synes, de har haft nogle profiler, som har trådt karakter lidt på skift og gennemgående med en Line Jørgensen i spidsen. Og England har stået i en god kamp. Og så har de været rigtig, rigtig dygtige til at presse Viborg til at tage alle de forkerte beslutninger. Og det er næsten det, jeg synes, der er mest imponerende, det er deres klogskab i forsvaret. De har presset Viborg helt derud, hvor man sjældent ser dem. Og det er det, der gør, at de får sejren med hjem i dag. Ja, for det kan vi vist godt slå fast. Hvis vi ikke kunne det før, så kan vi da i hvert fald med sikkerhed nu. Trine Østergaard, 30-23. Det bliver ikke helt den revanche, som de tabte i Viborg. Det tabte de med hele 13 mål, men betyder også mindre. De vinder. Det er det, der er vigtigt for et FC Midtjylland-hold, og nu er de altså lige pludselig med helt oppe i toppen af tabellen. De lå altså nummer 4 i tabellen inden dagens kampe, og ja, det gør de faktisk stadigvæk selv med en sejr i dag, men de holder i hvert fald trit med topholdene, og er nu kun et point efter Viborg, som ryger ned på en tredje plads. Alt op i øjeblikket til Midtjylland. Thorsgaard, hun er en svær øje. Ja, Thorsgaard spiller en rigtig god kamp i dag. Har været scoringssikker, og de gange, hun ikke er for store, jamen der har hun altså på strafkast i stedet for. Og det er jo altså to hold i stort set stærkeste opstilling, i hvert fald i forhold til de spillere, de har til rådighed resten af foråret. Der mangler Mona Sjeppe fra Viborg, som normalt også er inde og spille lidt tid, men ellers så er det jo altså det hold, som også skal kæmpe ved om DM-guldet formentlig. 31-25. Han fortsætter altså med dobbelt mandsopdækning, men nu er det altså mere eller mindre ligegyldigt. Det er afgjort. Ja, skal Viborg Martin sætte nogle plusser i sin bog efter den her kamp, jamen så har Maria Fischer spillet en ganske fornuftig kamp, har gjort det, hun kunne med de midler, hun har til rådighed, men de muligheder, hun har fået af sine holdkammerater. Man er lidt udsat, når man står ude på fløjet. Det er begrænset, hvor meget man kan gøre selv. Men de få gange, hvor hun har haft bolden, jamen der har hun spillet rigtig fornuftigt. Så Duak på egen hånd. Ikke sætter meget til højrefløjen, men altså, man spiller også en højrefløj sammen med Gert Lurak, som måske ikke er allerbedst til at lige se højrefløjen altid. Det er i hvert fald sådan, at Gert de få gange går på udsiden, når går på udsiden, så ender det som regel i et strafkast eller et mål fra egen hånd af. Og straffekast. Og den er helt okay. Althaus har ret så voldsomt fast i Susan Thorsgaard. Susan har været noget mere bevægelig, end jeg har set hende længe inde på stregen. Hun har plejet at være meget stationær stregspiller, men har været god til at rykke i de her situationer, hvor man har valgt at tage to FC Midtland bagspillere væk. Der har hun været god til at rykke i hullerne af fodbold. Stina P. inden, en landsholdsmålmand, som ikke har stået særlig meget i dag. Hans-Lennart Olsen. 32-26.
Så noget, der ligner sidste Viborg-mulighed. Althaus. Og Englert sætter et flot punktum for en flot håndboldkamp for hende. Og vinder altså med 32-26 de danske mester. Slår altså de danske pokalmester. En flot, flot kamp af et FC Midtjylland-hold, som bestemt må sige sig at være en af storfavoritterne til at igen kunne blive danske mester, Trine Jensen. Jeg husker, du sagde til mig inden kampen, at de var ikke bare favoritter, Viborg. De var storfavoritter. Hvorfor fik du ikke ret? Åbenbart, fordi jeg ikke er så klog på det her håndbold, som og det sagde selv, du selv, som det sagde selv går rundt og tror. Jamen, det fik jeg ikke, fordi at FC Midtjylland spiller en rigtig god kamp. Hvis jeg nu siger, at jeg er skuffet over den måde, Viborg præsterede i dag på, så skal det ikke lyde som om, at det ikke er FC Midtjyllands fortjeneste. Men jeg synes, der var mange Viborg-spillere, der faldt ud, og jeg synes, at Viborg virkede som om, at konceptet og taktikken, jamen, den blev ikke overholdt. Og det gør altså, det gør de jo, det har de svært ved at gøre, fordi FC Midtjylland spiller så godt, som de gør, fordi at de lige præcis vinder på taktikken. FC Midtjylland virkede rigtig, rigtig godt forberedt i dag, og så havde de en spiller som Lien Jørgensen, som bare var outstanding i dag, og det gør, at Viborg havde noget svært ved det, end de plejer at have mod FC Midtjylland. Er det et FC Midtjylland, som du kan se som dansk mester i år også? Ja, sådan som de spiller i dag, så kan de, der er det med FC Midtjylland, som vi også snakkede om i løbet af kampen, at deres bundniveau kan være skræmmende lavt, og det er det, der gør, at de engang imellem går ud og bliver presset med nogle bundhold, hvor man tænker, at dem bør de køre over. Men det gør også, at deres topniveau, det er svimlende højt, og det er jo det, der gør, at det er fedt at se dem, fordi så præsterer de rigtig godt, som de gør i dag mod Viborg. Og mod Viborg, du står netop med en Viborg-spiller nu, Louise Bager. Du er klar ved Christian Hørnersen. Ja, det er hun, Louise Bager. Du er i onsdag spillede du i kamp nummer 300. Tillykke med det. I dag taber I så med 6 mål. Hvad synes du, der gik galt for jer i dag? Jamen, jeg synes ikke, vi får løst det rent forsvarsmæssigt. De kommer fornemt til deres scoring, og Line Jørgensen spiller en god kamp. Vi er ikke lige så skarpe, som FC Midtjylland er i dag, og det er det, vi taber på. Vores ekspert, Trine Jensen, hun sagde for eksempel på et tidspunkt i anden leg, hun kunne ikke nævne en spiller fra FC Midtjylland, der havde en dårlig kamp. Var det også det, der gjorde, at det er dem, der vinder i dag? Altså, var det dem, der var bedre end jer i dag, eller var I dårligere end I plejer at være? Altså, man må sige, på dagen, så er de bedre end os i dag. Jeg synes, normalt viser vi var præstet noget mere, og sidste kamp viser også, at vi kan lægge lag på. Men i dag der er dem, der trækker det længst og strå, de er godt kørende i dag, og vi er ikke ret godt kørende. Og nogle af de ting, der stod i kampprogrammet inden kampen, nogle af de første år, lokalrivaler, ærkefjender, hademodstandere, hvor ondt gør det at tabe sådan en kamp til jeres lokalrivaler? Jamen, det er lige før jeg vil sige, det er noget af det værste, der kan ske. Altså, vi hader at tabe til FC Midtjylland. Tak skal du have, Louise Bager. Du der altså må gå herfra med et nederlag. Vi smutter lige op til Michael Stærke og Trine Jensen igen. Nej, det gør vi ikke, for vi bliver lige her et kort øjeblik, fordi Line Jørgensen er klar. Og Line Jørgensen, jeg håber, du kan høre, hvad jeg siger. Jeg nåede også at høre sidste kampen, at du blev kåret til kampens spiller i dag. Tillykke med det. Tak. Alt flaskede sig for jer lige på nær i starten af kampen. Eller hvordan ser du det? Jamen, vi kommer ikke særlig godt fra start egentlig. Vi kommer bag 7-2 eller 4 eller sådan noget. Men vi får egentlig rettet op og hentet dem til halvlejen. Og så snakker om, at vi bare skulle rette de ting, som egentlig gjorde slutningen af første halvleg. Og det fortsatte vi med. Men handler det også om, at de bare ville vinde den her kamp mere end en Viborg ville? Sådan så det i hvert fald ud i perioder for mig. Jeg synes, vi har en større bredde end Viborg. Vores niveau, det bliver bare holdt hver gang, vi skifter ud. Det falder overhovedet ikke, men det synes jeg, vi ser i dag, hvor vi bare kører på. Og din egen indsats, du har fået masser af ros fra vores kommentatorer. Kan du også rose dig selv? Nej, det er ikke så god til. Det er okay. Tillykke med sejren. Tak for det. Springer lige op til Michael Stærke og til Trine Jensen for et kort øjeblik igen. Jamen, så kan vi jo passende rose hen for det, Trine Jensen. Hun spillede en fremragende kamp, Line Jørgensen. Ja, det var meget, meget få ting, hun gjorde forkert i dag. Hun er et godt spiller. Jeg synes også, at FC Midtjylland er rigtig god til at spille hende op. Men det har de været tidligere, hvor Line ikke har grebet chancen i dag. Der, altså, hun gør bare alt rigtigt, og hun viser hendes store kvaliteter, både angrebsmæssigt. Vi ved, hvad hun kan forsvarsmæssigt. Hun, det er imponeret over, hvis man sådan samlet set en ting af alle de her skud. Men det, hun har evnen til at være i fokus begge ender, ikke kun i forsvaret. Hun spiller altså en kamp, hvor hun står for Rikke Skov, der kører på hele tiden. Skov, hun pumper ind hele tiden i forsvaret. Og alligevel så er hun i stand til at brænde sådan en angrebskamp af, som hun også gør i dag. Og det er både med løbeskud og med hopskud og med indspil til stregen. Og jeg synes virkelig, Line var fantastisk i dag. Må ikke også, at ham, du står med nu, han er enig i, at Line Jørgensen var fantastisk i dag, Christian Jørgensen? Jo, det tror jeg nok, men jeg tror ikke, han er så glad for, at Line Jørgensen var fantastisk i dag. Martin Albertsen, du kommer fra Randers oprindeligt, det gør jeg også. Der, hvis man taber en kamp, så kan man vende på at sige, sikkert noget bras. Hvad siger du? Det var sikkert noget bras. Men altså, det er jo en ting af modstander, men jeg synes i dag, egentlig, vi er den største modstander, det er egentlig os selv. Mange af de ting, som vi er rigtig gode til, dem formår vi slet ikke at få til at virke i dag. Ikke underkende FCM håndboldsejr, for den er fuldt fortjent, men vi har rigtig mange ting, vi kan forbedre.
Jeg spurgte også Line Jørgensen, om de simpelthen bare ville vinde kampen mere i dag. Det synes som om de var lige en tand mere sultne, end I var. Kan det passe? Jamen jo egentlig ikke fra starten, fordi vi får en fantastisk start, og der står 7-3 lige pludselig, og vi synes egentlig, at vi får lagt de ting op i angrebsspillet, som vi gerne vil, og spiller lidt bredt, og forsvarsmæssigt kommer vi frem og får taklet godt af på FCM. Men det mister vi så lidt gnisten på i en periode, fordi vi måske kommer for hurtigt foran, det ved jeg ikke, det skal vi hjem og kigge på, inden vi udtaler os for meget om hele kampen. Men jeg synes, der var for mange fejl. Både af mine spillere, men der var det til det der for mange fejl. Og når Line Jørgensen spiller så god en kamp, det er vel rigtigt nok set så, at de går op i en skæv 5-1 og forsøger dem op for hende. Det lykkedes så ikke. Var hun simpelthen bare bedre end jeres forsvarsspiller var i dag? Ja, det kan man sige, men ikke lige hende, fordi jeg synes egentlig, at hende får vi styr på, da vi går frem. Omvendt, så er der sgu egentlig mange af de her tidspunkter, hvor vi er fremme, hvor det er på nøl. Kendelsen egentlig, de får altså tidsspil, der er ved at være der, men de får så lige scoret sidst, og det er jo, altså FCM i dag, de har jo stolpe ind, så det gør noget på straffekast, på skuddene, på altså alle der skud, de er cleaned op i hjørnet på målmanden, og det er jo bare klasse af dem lige på det punkt, men omvendt, så skal vi også være bedre til at gå frem og chikanere dem i nogle taklinger. Og det gav så også en sejr til FC Midtjylland. Tak skal du have, Martin Albertsen. Det er en stor håndboldtid, vi går i møde ud over det, vi har set her i IKAST i dag. Så starter EM i Serbien nu i morgen, hvor Danmark møder Slovakiet. Og vi skal til Serbien nu og ned til dig, Morten Langerdal. Jeg ved, der har været pressemøde i dag. Bliver der sagt noget interessant der? Ja, det mest interessante, der blev sagt, var, at Ulrik Wilbek meldte alle sine spillere klar. Det vil sige, at Mads Christiansen, der har døjet med en skade i ryggen i de her forberedelseskampe, han er meldt klar, og det er Niklas Landin også. Og det er selvfølgelig det helt store spørgsmål. Og det er også derfor, at vi lige nu står og kigger meget ud på banen her i hallen, fordi det danske landshold er netop påbegyndt deres træning. Og der er selvfølgelig meget fokus, Nikolaj, på Niklas Landin. Altså sidst jeg så ham, der lå han bare og lavede strækøvelser. Har du set noget mere? Ej, jeg har ikke set noget, der er faretruende. Han har været med til at stå og hygge sig lidt med fodbolden og strukke benene ud, og han ser fit ud, og det håber vi så var ved hele slutrunden. Men han er vel ikke reelt blevet testet i noget, der minder sådan om yderpositioner i håndbold, siden han pådrog sig den her lille skade i lysken sidste søndag? Nej, og det får vi jo også først at se i morgen. Jeg kommer ikke se på, at vi her under træning kommer til at se Niklas smut hurtigt ned og gå i spagat efter boldene og slide ud efter dem. Det får vi først at se i morgen, når kampen begynder, og der får vi jo se, om han er 100% fin. Han stod jo et fantastisk VM, og med sin store forskel fra nu og så til for et år siden. Her kommer de ind og er rolige, afbalanceret. De føler, de ved, hvor de selv står. Det gjorde de jo ikke sidste år. Der var de meget usikre på deres egen formåen. Det bliver ikke en sovepude, vel, at de ligesom er så rolige, som de er nu? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, at det er et spørgsmål om tro på egne evner. Så kan man spørge sig selv, om troen er for stor. Ikke? Og sidste år skulle de jo ind og vidste ikke, hvor de stod. Der var en 100% sult efter og simpelthen at brænde igennem og gøre det. Og det vil de jo også gøre dengang. Jeg tror bare også, at vi skal være forberedt på, at landene har så også forberedt sig lidt mere på Danmark. Og det er stort set de samme spillere. Det vil sige, at de er lidt mere forberedt på, hvad der kommer. Det tror jeg bliver den største udfordring, det er, at jeg tror, at landene vil være mere velforberedte på os. Og den her hal, som de kommer til at spille i, den kender du godt, ikke? Jeg kender den hal her. Jeg har spillet her i en kvalifikationsgang, dengang var det her i Jugoslavien, i tidernes morgen. Jeg har set en dansk målmand blive bumpet sønder sammen med mønter, efter han trak trøjen op for at vise sit maveskin. Tror alle godt ved, hvem det er, og jeg har sjældent set en øl og løbe så hurtigt fra det hjørne her ind i målet igen. Og det venter altså først Danmark formentlig på tirsdag, når man møder Serbien. I morgen går der altså løs mod Slovakiet. Husk, at vi er tilbage her klokken 18.20, skal vi nok opdatere fuldstændig på det danske landshold. Vi siger Christian. Tak skal I have. Der er nok at glæde sig til for os her i Danmark. Der er også masser af glæde sig over for dig, Lærke Møller. Du har både fødselsdag, du fik også en sejr i fødselsdagsgave. Du må have været en meget god dag. Ja, det kan sådan set ikke være meget bedre. Og så skal vi op og fejre Sabine Ingers fødselsdag her bagefter over ved loungen, så det bliver en god aften. I kom dårligt fra start i kampen, hvor Viborg fik en hurtig føring. Kan du prøve at sætte ord på, hvorfor det så er jer, der ender med at trække det længste strå? Jamen, jeg synes faktisk her, det sidste stykke tid har vi trænet rigtig, rigtig godt, og vi vidste, hvad vi selv står for, og vi har ro i maven, så på trods af de der første 10 minutter, som ikke var så gode, så finder vi tilbage til basis, og vi begynder at takle, og vi har lige pludselig 30 frikast i den her kamp mod Viborg. Det er deroppe, man skal være for at man skal slå Viborg, og det gør vi i dag, og samtidig med det, så synes jeg, at vi spiller faktisk rigtig flot angrebsspil også, og vi scorer alligevel 33 mål. Det er lang tid siden, vi har gjort det, så
overordnet, så er jeg bare rigtig glad. Og hvad med dig selv, der bliver passet lidt på dig stadigvæk? Du har været ude med en skade, var ikke med til VM. Hvordan går det fremad? Jamen, jeg synes, det går rigtig godt. Jeg har stadigvæk lidt tidsbegrænsninger, og det har jeg egentlig fint nok med. Jeg skal forsøge at være bevidst om det, og hele tiden tage et lille skridt ad gangen, så det ikke går for stærkt, selvom det er det, jeg slår sig med selv. Jeg har svært ved ikke at kaste mig i alt det træning og skyde alt muligt, og det må jeg bare ikke rigtig endnu. Jeg skal lige slappe af og bygge det stille og roligt op. Og så lige et af de svære spørgsmål her til sidst, Lærke. Jeg hører, du er klar for at tale med din kæreste, Thomas Enevoldsen. Jeg ved også, han har givet dig en iPad i fødselsdagsgave. Hvad er du mest glad for, sejren i dag over Viborg, eller din fødselsdagsgave fra din kæreste? Ja, det er klart, man trækker det der ingen kommentarkort, eller ej. Jeg er super glad for den her sejr over Viborg, og den måde, vi slår dem på på hjemmebane, og vi har hele publikum mere end fyldt halv. Det er lang tid siden, vi har prøvet det i IKAST, og det lover godt for fremtiden, og så må jeg hjem og tjekke på nettet over iPad'en, hvordan det hele det ser ud. Så. Det er en god idé. Det er en god idé. Tillykke med sejren i dag. Det sluttede altså 32-26 til FC Midtjylland over Viborg, og dermed siger jeg også tak for den her eftermiddag fra IKAST. Vi ses. Supermatchen blev præsenteret i samarbejde med Bessel. Vild med comedy er tilbage. I næste uge kan du se Frederik Fetterlein. Laura bare gerne have, jeg skal sige onanere. Jeg gider ikke at sige det. Du kan også bare sige hiv af fjederne eller hiv af dilleren. Kuku. Kira Eggers. Kuku. Så skal jeg bare frem med tasken. Og Thomas Willum Jensen. Er det okay med dig? Jo. Vild med comedy mandag til torsdag 21:50 på Zulu. Vild med comedy præsenterer.